Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Ilimsen 12, der skriver: hvad skal der til for at score dig? Prøv lige at vente lidt. Jeg tror lige, jeg rykker kameraet. For at man skal score mig, så skal man have en god personlighed. Og jeg vil også mene, at nogle gode patter. Det vil jeg mene. Jeg kan rigtig godt lide bryster, så gode bryster og en god personlighed, så er jeg hjemme. Men jeg håber, du har svaret på de spørgsmål. I kan lægge flere hernede og abonnere. Hej!